Hejsa. Som rigtig mange af jer, der følger mig her på kanalen, måske har oplevet eller opdaget, så arbejder jeg med andre ting end overgangsalderen. Og det er jo simpelthen fordi vores hormoner, de styrer jo alt, hvad der skal foregå inde i vores system. Og hvis man har en hormonel ubalance, så kan det simpelthen betyde, at ens hormonelle ubalance kan starte helt fra de tidlige pubertetsår. Så jeg ser rigtig mange forskellige problematikker i klinikken. Jeg ser alt fra, jeg har nær sagt børn, som starter med at menstruere som 6-8-årige, og som har det rigtig skidt, hvor forældrene kontakter mig. Det er jo en ting. Men noget andet er også, at når vi så bliver lidt ældre, jamen sådan noget som endometriose, altså blødningsforstyrrelser generelt, det kan være PCO, PCOS, det kan være muskelknuder i ovarierne, det kan være cyster på æggestokke eller i brysterne, det kan være stofskifteproblemer, det kan være stress, angst og depression. Altså vores hormoner styrer alt, hvad vi har i vores krop, både mentalt og fysisk. Så derfor er det, jeg arbejder med, jo et kæmpestort emne. Nu har overgangsalderen været på tale i rigtig mange år efterhånden. I hvert fald de seneste 4-5 år, 6 år måske endda. Og da jeg startede med at arbejde med det her måling af kroppens hormonsystem og genoprettelse af kroppens hormonsystem tilbage i 2016, jamen der var folks holdning sådan lidt, overgangsalder, gener, er det ikke bare noget, man skal igennem? En hormonel ubalance, altså hormoner, hvad er det? Stop det, og det er også farligt at bruge hormoner og alt det her. Og man må sige, det har ændret sig. Heldigvis for det, fordi hormoner er jo ikke bare hormoner. Hvert hormon har jo en egenskab, eller mange egenskaber, og det er altid balancen imellem de her forskellige hormoner, der gør, hvordan vi har det, og hvad vi oplever både mentalt og fysisk. Så det er jo et kæmpe område, og hvis man har været i fertilitetsbehandling, jamen så er det også virkelig noget, der kan være en hård belastning for kroppens balance i hormonsystemet. Netop fordi, hvis man er i fertilitetsbehandling, så bliver der sjældent taget højde for, hvordan man ser ud indeni. Det er sådan meget bredspektret, alle over en kam-agtigt. Og man overruler i mange henseender også kroppens eget hormonsystem. Og der kan det være svært for nogen at genoprette sit hormonsystem fuldstændigt igen, og så kan det også føre til gener i ens yngre år, altså mens man stadig er fertil, men det kan så sandelig også indhente en, når man så rammer overgangsalderen. Så det jeg egentlig vil sige med det her, det er, jeg kan godt forstå, hvis I sidder derude og tænker, jeg troede det her det var en kanal for overgangsalder, gener og hormoner. Det er det også, men det er meget mere end det. Jeg ser jo så mange forskellige problematikker og aldre, og også både han- og hunkøn, i forhold til at skabe balance og ubalance, eller hvis man har ubalance i hormonsystemet. Så I skal endelig, hvis I har spørgsmål, I skal bare skrive herinde, det må I gerne, jeg skal gladeligt besvare. Og ligesådan også, hvis I har noget, jeg gerne skal dykke lidt dybere ned i og komme lidt mere ud med her på kanalen i forhold til, det kunne være kosttilskud, det kunne være ernæring generelt, altså maden vi spiser, det kan også være hormonerne. Jeg har en bred uddannelse, jeg har en sundhedsfaglig uddannelse som professionsbachelor i ernæring og sundhed med sundhedsfremme, forebyggelse og formidling som speciale. Og så har jeg også læst på Institut for Biologisk Medicin med kræft som speciale. Og derudover så er jeg uddannet naturlig hormonterapeut. Hedder det. Så endelig fyr den løs, eller fyr den af. Jeg skal gøre mit bedste for at besvare alle jeres spørgsmål. Og jeg vil også sige, skriv, hvis I har lyst til, at der er noget særligt, et emne, jeg skal tage op, så gør jeg det gerne. Det var lige sådan lidt om, hvad jeg beskæftiger mig med i min hverdag. Så det er simpelthen måling af kroppens hormonsystem, det er måling af stofskiftet, det er både TSH, frit til 3 og frit til 4, jeg arbejder med. Og genoprettelse af det, hvis man enten får medicin, så er det selvfølgelig lægen, man skal konsultere, og det synes jeg for øvrigt også altid, det kan være, at det er den lægen, man hiver fat i. Men jeg oplever også bare rigtig mange ikke kan få den hjælp, som de egentlig søger, og det er så dem, jeg ofte ser. Så det er egentlig bare lige det, jeg vil sige til jer. Ha' en skøn dag derude.